Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Lars Bjerring, 33 år, målmandstræner i FC Nordsjælland. Du er nødt til at se spillet lidt mere foran dig, så når du rører bagrummet, så er du nødt til enten at bevæge dig indad, så du har den her mulighed, kan du se det, jeg siger, så kan du slå den fremad. Eller hvis der er helt tom, så kan du selvfølgelig godt gøre, som du gør. Jeg har en filosofi, der siger, at hvis en målmand er i tryghed og har ro omkring det, han laver så ofte som muligt, så tror jeg også på, at han har større mulighed for at udfolde det ekstraordinære. Så derfor så synes jeg, at trygheden det er basen i målmandsspillet. Og så alt det, der kommer ud over, det tror jeg kommer oftere i spil, når målmanden har tryghed i det daglige. Godt, Dave. Det har været rigtig godt for Lars ind. Det er sådan lidt en ny stil, vi har fået ind, og kan man sige, og hans måde at gøre tingene på er lidt anderledes. Men rigtig, rigtig, rigtig dejligt med et nyt boost, kan man sige, til målmandsteamet. Der er ikke på noget tidspunkt, hvor du ligesom sådan giver dig selv signaler om, at nu går du på bolden. Du tager mange små skridt, og så ender du med at springe lige pludselig. Der er ingen tvivl om, at jeg går meget op i detaljer. Jeg går meget op i at skabe tryghed hos målmændene og arbejde med detaljerne og så få og det arbejde, der ligger i at få sat de detaljer sammen til det hele målmandsspil. Det er noget, jeg går meget op i. But I don't think it's because of the small steps. I feel good when I do them. Ja, men så synes jeg bare, du skal være skarpere på, når du går op. Så skal du være tydeligere i det, du gør. Så, fordi jeg synes, når du tager små skridt, så kommer du til at mangle noget power. I min verden, så er der ikke nogen, der altid bare er sikker første målmand. Det er vigtigt for mig at sige, at jeg går på arbejde hver dag for at gøre alle de målmænd, jeg træner med, bedre. Hvem der ender med at blive første målmand i sidste ende, det er for det første cheftræner, der afgør det, og for det andet, så er det også dem selv, hvor meget de udvikler sig. God balance. Kan du mærke der? Der vil vi på et tidligere tidspunkt måske snakke om, at du følte, du stod langt fremme. Altså, ja, men der gør du egentlig, der afventer du bare på den i stedet for. Det synes jeg faktisk er skide godt. Kan du leve med det? Som cheftræner, der har du ansvar for rigtig mange spillere. Han kan koncentrere sig om 2-3 spillere. Hvor vigtigt er det der personal bond, synes du, Alex? Det er det vigtigste, synes jeg. Ja. Fordi vi har kun 2 eller 3, så man siger. Så er det meget mere personal. Og ja, det er også det, og vi skal bruge ham. Han skal være vores mand, kan man sige. Og hvis vi har noget overhovedet, jamen, så skal vi læse alt af på ham, kan man sige. Så vi skal vide, at han er der for os. Og selvfølgelig også omvendt, men det der bånd, at skabe det så hurtigt som muligt, det er det vigtigste. Ikke? Men vi skal nok arbejde med det. Ikke? Jeg lover dig, at vi skal nok få styr på det her. Ikke? Og vi styrer på dit golfhandicap og det her også.